Og nu skal vi til et interview med Hans Holm, som er 35 år, som har været udsendt af 2 omgange. Første gang i Kosovo i 2000 og senere i Irak i 2003. Han har senere hen gået ned med posttraumatisk stress og depression, og nu er det 4. og 5. gang, han bor i skoven. Hej Hans. Hej. Hvorfor bor du egentlig her i skoven? Jeg føler lidt, at jeg mister overblikket alle mulige andre steder. Jeg føler mig mest tryg herude, og jeg skal kun tænke på at finde brænde og give mad til mine dyr og mig selv. Ja. Der er ikke så meget at tænke over. Det er meget afslappende i forhold til, når man er derhjemme. Føler du dig ikke alene? Nej, jo, sådan til tider, men ikke. Nej, egentlig ikke. Der er masser af skov, og det er hyggeligt. Altså, jeg har min hund, og det er nok for mig. Det er det helt sikkert. Ja. Så du følte dig ikke som sådan en vild mand? Altså, ikke mere. Jeg har følt mig som en vild mand. Jeg har faktisk været ude i at drikke 10-12 øl om dagen. Så røg jeg også lidt pot til tider hver dag, faktisk. Og så tog jeg noget tristes. Noget solid, ja, præcis. Mod at falde i søvn, for det kunne jeg ikke. Men jeg er simpelthen stress på op i hovedet hele tiden. Jeg skal køre bare. Går det så bedre nu? Altså, ja, det gør det helt sikkert. Min misbrug er lavere. Jeg drikker kun 3, 4, 5 øl om dagen nu. Jeg spiser ikke så mange piller mere, og jeg har det generelt meget bedre. Ja, det har jeg. Men jeg er selvfølgelig konstant stadig sådan op og køre, sådan stresser. Okay, har du aldrig haft et arbejde? Jo, det har jeg. Jeg har været slædehunde træner. Ja, slædehundetræner, det er rigtigt, det var det. Og så i Norge, men så fik jeg et job her i Danmark som anlægsgartner. Det var fint nok. Jeg endte så med at blive fyret, hvilket der er ikke så meget at sige til det. Så kom jeg i aktivering med kommunen. Kommunen, ja, jeg fik stress. Det går ikke. Nå, nej. Jeg fik rigtig meget stress, ja. Men hvordan går det så med at befinde dig sådan i offentligheden? Jeg var faktisk en gang ved at slå en dreng af sin cykel, og der var en kvinde, der kom for tæt på. Jeg kan ikke engang du så tæt på mig lige nu. Jeg får det sådan lidt ubehageligt på en eller anden måde. Ja. Jeg føler lidt sådan de der talibaner, der er tæt på mig, og jeg føler, at jeg skal løbe væk og gemme mig sådan. Men sådan hele tiden op og køre over alting. Du føler dig slet ikke farlig, når du er ude i din omgivelse? Nej, jeg kan jo aldrig finde på at gøre noget, men altså, jeg har jo hørt om folk, der lige pludselig bare går amok lige pludselig. Altså, det er jo ikke noget, man kan styre, vel? Nej. Så det kan jeg jo ikke, være sikker på, men altså, selvfølgelig vil jeg ikke gøre det noget med det. Nej. Mange tak til Hans, og held og lykke i fremtiden. Tak.